Så gutterne, så er det sgu blevet sommer. Og vi har valgt at placere os udenfor, og så vil vi egentlig bare lige snakke lidt om nogle shorts og nogle nederdele. Og det ville da være en super god mulighed for at hoppe i dem nu, når vejret er til det. Vi har taget et par stykker, som vi lige vil snakke lidt om. Og vi tænker, at vi lige starter med Levi's-modellen her, 501'eren, som man måske kender derude. Vi har den i flere forskellige farver. Og når man ser, at den hænger så kan den, ind i butikken, så kan den altså godt se rigtig kort ud. Men det er den altså ikke. Den sidder altså ikke halvt op på ballerne, Pia. Vi har selv været i den. No worries. den er meget flot, når den kommer på. Den har det her straight leg, som gør, at den egentlig sidder rigtig cool. Vi har den også i den lyseblå her, der hedder Turn Into You Blue. Og de er så bare super fine, hvis man gerne vil have et par basic shorts, som man altid kan hoppe i. Ja. En lidt mere basic shorts, vi har, det er måske dem fra Dr. Denim, som vi også har i flere farver. Den, jeg har taget med her, det er en af de nye farver, vi har fået i år, som hedder Buff Beige. Vi har også fået den i lange bukser, men det er så den her sandfarve, som er super god til forår og sommer. Det er også stadig meget cool ved dem her, at man kan selv bestemme sin længde på dem. Man kan vælge at folde dem op, eller så kan man også vælge at folde dem helt ned, så det bliver lidt længere. Ja, og vi har den også i den sorte her. Nu springer vi lige helt væk fra denim, og nu hopper vi skover i noget fløjl. De er også fra Dr. Denim. Den hedder Nadia, eller Nadia, eller hvordan man lige vælger at udtale det. Den har, hvor hedder det, elastikbånd op i taljen, eller så har den, så sidder den lidt mere løs. Den har vi også i lyserum, så der er lommer i, hvilket er et kæmpe plus, og de er bare skide behagelige at have på. Hvis nu man ikke lige er til shorts, så har vi altså også andre alternativer. Så har vi sgu nederdele. Vi har de klassiske Levi's nederdele, som I måske kender. Vi havde den også sidste år, men nu har vi faktisk fået de nye farver. Den I ser der, det er den, der hedder Beetle Bomb. Og så har den det her helt klassiske Levi's look. Hvis man nu ikke lige er til Levi's, så har vi altså også den her på en Honjo-dag, som også har en super fed farve. Den er lidt mere tætsiddende, uden at den så ikke stram, men den er lidt mere tætsiddende end den, vi ser fra Levi's af. Men den er så super cool at bare smække en t-shirt ned i, eller en oversized sweatshirt eller noget udenover. Og så hvis nu man ikke er til en stram nederdel, eller en cowboy nederdel, så har vi også andre muligheder, som ikke er denne. Og vi har taget den her med som eksempel i dag. Den er fra 100. Den er lavet af polyester, og den er sådan, den er rigtig flagrende og også super fin. Det, der også er super fint ved, det er det her indenunder. Der er den her underskirt, som ligesom gør, at den ikke bliver gennemsigtig eller noget på nogle punkter. Den har også den her, det her elastik waistband, og så er den meget flagrende, hvis man er til det. Så vi har altså masser af udvalg af både shorts og nederdel her i butikken, så tjek det ud ind på webshoppen, eller kom ind og kig på det. Ja, kom ind og kig på dem, det synes jeg er så godt. Så gør jeg ned og sige hej, og så kan vi hygge lidt sammen. Ja.